Hej og velkommen til. I den her guide, der vil vi vise jer, hvordan man laver et gaffatapesvær til din ungdomsklub eller fritidsinstitution. Først så vil jeg også gerne have lov til at sige, at videoen her er lavet i forbindelse med projektet til Kamp for Fællesskabet, der er et samarbejde mellem Landsforeningen Bifrost og Ungdomsringen. Så før vi kan begynde på vores svær, så skal vi lige have materialerne på plads. Vi skal blandt andet have en kerne til vores svær, f.eks. sådan en glasfiberpind. Man må ikke bruge hårde materialer som f.eks. træ eller metal i sin kerne. Det skal være et fleksibelt materiale, det er derfor vi anbefaler glasfiber. Derudover så skal du bruge noget dobbeltklæbende tape. Du skal bruge noget gråt gaffetape til sværet og noget sort gaffetape til håndtaget. Så skal du bruge en hobbykniv til at skære med. Du skal bruge et godt underlag, du kan skære på. Så skal du have noget at markere med, f.eks. tusch, og så skal du have noget blødt skum. Det kan fx være noget, du har købt, eller noget fra gamle liggeunderlag. Nu hvor vi har alle materialerne på plads, så lad os komme ned på bordet, så vi virkelig kan begynde at arbejde på vores svær. Så er vi kommet herned på bordet, hvor vi skal begynde at lave vores svær. Så vi starter med at tage vores skum. Her bruger jeg noget, der ikke er så forfærdeligt tykt, som ville svare lidt til, hvis du lavede din svær ud af liggeunderlag. Jeg tager så min kerne her, min glasfiberpind, og begynder så at måle efter, hvor dybt den skal sidde. Cirka her, tænker jeg. Og så skal vi lige finde ud af, hvor langt kanten skal være. Hvor langt væk fra kanten den skal være. Den skal være cirka her, fordi vi skal have snittet noget af vores kant af, så vi ligesom laver en sværform. Så giv det lige lidt ekstra kant, end du normalt ville. Så tager vi vores markeringstusch, markerer spidsen her, og så går vi lige lidt op, fordi der skal være noget skum, der ligesom beskytter fra, at glasfiberpinden eller din kerne går igennem skummet. Så giv det lige 3 cm, og så laver vi en streg herop. Det bliver toppen af vores svær. Det vi så gør nu, er at vi tager noget lige, for eksempel andet stykke skum eller noget målelåd. Det bestemmer man selv. Man kan sagtens bruge begge dele. Så markerer vi lige toppen, vi markerede her. Markerer vi lige færdig. Og så lægger vi lige vores glasfiberpind herned til rette, sådan så vi er sikre på, at vi får den kant, vi gerne vil have. Og der. Og så markerer vi ellers bare hele vejen langs ned med skummet. Så har vi markeret, så kan vi begynde på skærearbejdet. Husk at have et godt underlag under, som du kan skære med. Så har vi vores første del, vi ligesom skal bruge til vores svær. Vores svær kommer til at bestå af 3 dele. Kommer selvfølgelig an på, hvor dybt det skum er. Midten skal ligesom være cirka hovedregning, cirka samme bredde eller tykkelse som din glasfiberpind. Så i mit tilfælde skal jeg lave 3. Det kan godt være, at du skal lave flere, hvis du bruger noget meget, meget tyndt skum. Men lad os bare komme direkte til sagen. Vi skal have lavet en del, der er næsten identisk. Så vi tager bare og måler op her. Sådan her, tager vores skriver, og så markerer vi ellers bare og bruger den første del, vi lavede som skabelon til den næste. Så har vi vores næste del der, og lad os bare komme direkte til sagen og også få markeret vores tredje del. Thank you.
så har vi vores tre dele. Så vi siger nu, den her, jeg har her tegnet op her, det er vores midte. Så derfor så lægger jeg min glasfiberpind på. Cirka sådan alle sammen sted, sådan er i midten. Sådan der. Jeg tager min markering, og nu markerer jeg så glasfiberpinden hele vejen. Sådan der, så vi har en markering af vores glasfiberpind i vores skum. Så skal vi bare skåre de her to stykker ud. Så har vi vores tre dele, så vi kan lægge vores skum her til siden. Nå, men det var jo ikke bare for sjov, at vi markerede vores glasfiberpind her på vores midte. Det er simpelthen fordi, at den her del, den skal vi også have skåret af. Så det gør vi lige med det samme. Så har vi vores tre dele, og vi kan begynde at klistre sværet sammen. Så kan vi begynde at sætte vores sværd sammen. Det gør vi ved, at vi tager den ene af vores yderdele, lægger frem. Og så tager vi vores dobbeltklippende tape og ligger så godt vi kan, så det ligger så lige på, som overhovedet muligt. Husk, at det skal ligge helt fladt på skummet. Der skal helst ikke komme nogen luftbobler eller lignende. Og så ligge det så godt, man kan langs med skummet. Og så gør vi det bare hele vejen langs. Så har vi næsten dobbeltklippende tape over det hele på vores sværd. Der mangler lige nogle spots her, dem kan vi tage som noget af det aller sidste her. Men det vi ellers så skal gøre nu, det er, at vi skal lige se for eksempel her bagsiden. Jeg har ikke fået sat det helt perfekt på, så vi skærer det lige til for at sørge for, at det ikke kommer til at forstyrre os senere hen. Så skærer vi det lige hurtigt af. Og så tager vi lige den sidste bid her. Og lægger på her. Og igen så vender vi om. Og skærer det til. Skal det overskydende tape væk. Det er overskydende tape her, lad være med at smide det helt væk, for det kan faktisk være, at vi skal bruge det senere. Men nu har vi ligesom en side fuldstændig dækket med dobbeltklippende tape, og det er simpelthen også bare det samme, som vi skal have gjort med den anden side her. Så
bare samme procedure som i vores første stykke. Så har vi det her lille stykke tilbage igen, og som jeg sagde tidligere, lad være med at smide det, I lige har klippet af fra det tidligere, hvis I har klippet sådan et stykke af, fordi det kan bare genbruges her. Så har vi dobbeltklemmet tape på begge vores sider her. Det vi så skal begynde at gøre nu, det er, at vi langsomt skal begynde at pille dobbeltklemmet tape af. Så har vi vores ene side og vores midterstykke, og det skal vi simpelthen nu prøve at få til at line op med hinanden så godt som vi nu kan. Sådan der, det bliver ikke helt perfekt, men det er helt fint, vi skal det til senere. Nu tager vi så vores glasfiberpind her, som så skal lægges ind her i midten. Det eneste, man lige skal være lidt opmærksom på, som jeg glemte at sige helt i starten, det er, at nogle glasfiberpinde, som man kører ren, kommer ikke med noget sikring herop. Som man kan se på min her, der har der ligesom et stykke haveslange på. Men hvis man ikke har det, hvordan sikrer man så sin spids? Ja, men det gør vi faktisk ved at tage vores skum til. Vi skærer lige et lille stykke her. Skærer et lille stykke skum. Tager cirka 2 fingre. Og skærer en lille stump. Den her stump, skum, den tager man så og ruller sammen. Og godt man kan, indtil den cirka har samme tykkelse som sin glasfiberpind, så skærer man til. Så har man sådan en her stump, som ser sådan her ud. Så tager man så sin gaffatape, det er ikke så vigtigt hvilken farve det er, det er alligevel på indersiden af sværet. Tager man sin gaffa, tager sin lille stykke tape og gør klar. Så sammenruller man lige det der lille stykke, hvis det som ligesom mit er faldet ud igen. Ruller det så godt sammen, så tykt sammen man lige kan. Og så man har sit stykke, så lægger man det ind i gaffaen her, og så ruller man ligesom gaffatapen fast rundt om sit stykke skum her, så der er noget gaffatape klart i bunden her. Og så det man simpelthen vil gøre, da man vil tage enden af sin, som du kan se på den anden side her, der er ikke noget beskyttelse, men man tager den ende, tager sit stykke skum her, sæt det fast rundt om glasfiberpinden, og så monterer det fast med gaffa, så du har en lille spidssikring her. Det er sådan vi lige, stiksikrer vores glasfiberpind, hvis det ikke kommer med noget sikring her i spidsen. Det er sådan, så vi undgår, at i alt uheld, hvis den ryger ud igennem, at den rammer ind i et barns mave eller lignende, at der ikke sker noget alt for alvorligt ved lige at have noget haveslange eller lignende.
Så nu hvor vi har vores sværd, vi har vores stiksikrede kerne, så tager vi vores kerne og lægger så flot ind her. Virkelig pres den fast nu. Den behøver ikke at sidde perfekt på, men så godt man nu kan få den til at sidde fast. Så tager vi vores andet stykke her. Der gør vi selvfølgelig bare det samme, som vi gjorde med de to første. Vi tager vores dobbeltklæbende tape her. Og river det af. Så tager vi vores anden bid her, som jeg er klar, og så igen få den til at matche så godt man kan med de to andre stykker. Det behøver sikkert være helt spot on. Bare lige så godt man nu kan. Og så har vi ligesom fået den her ud af det, som ikke er det mest rare at blive slået af endnu, men det er i hvert fald blødt nok til, at man kan klare at blive slået lidt af det. Sådan her. Så vil vi egentlig faktisk til vores næste trin, som er, at vi skal få den her gjort til noget sværagtigt. Så er vi nået til, hvor vi skal begynde at gøre det her til et sværd. Man kan blandt andet se, at vi har jo ikke fået lagt den helt perfekt ovenpå, så vi vil gerne bruge nogle af de overskydende centimeter, vi gav på at skære den lidt bedre til. Så start med, og som sagt, find et eller andet, du kan måle med, og så find ud af, hvor svært du vil have dit sværd. Husk cirka, hvor din kerne er, sådan så du kan eventuelt mærke efter den. Jeg kan mærke, at min sidder her omkring, så du ikke kommer til at skære igennem den. Så start med lige at finde ud af, hvordan vil du have dit sværd skal være sværagtigt, eller have en spids, og så marker med tusch, hvor dit sværd spids skal være. Så her, så tager du bare din hobbykniv, og så skærer du bare igennem alle tre lag, vi lige har lavet. Så du får sådan nogle skumstykker til overs. Så har vi en nogenlunde spids på vores sværd her, og vi vil gerne begynde at skære lidt til her. Det kan man sagtens lige få gjort. Bare have noget lige at skære til med. Så skal vi bare få gjort det samme på vores anden side. Så har vi vores sværform her. Så har vi vores sværform her, og det her svær, det mangler egentlig kun vores håndtag, og så er det egentlig klar til at blive lidt mere sværagtig i farven også. Man behøver ikke at skære den helt spidse eller skarpe i kanterne, det er der ikke rigtig nogen grund til, men man kan vælge at gøre det, hvis man synes,
at det er en god idé. Så nu begynder vi at lave et håndtag til vores svær her. Og det er vores næste trin. Så skal vi til at lave vores håndtag, og vi skal egentlig bruge meget samme strategi, som vi gjorde med at få sværklinge her. Det er, at vi tager vores skum her, jeg har lige skåret et lille stykke, og måler op her. Eventuelt, som man kan se her, det er ikke lagt helt lige, så eventuelt så lige tage en hobbykniv og skære det lidt mere lige, sådan, så det er til at måle op med. Tager vores sværd her, måler op, hvor langt er vores håndtag. Jeg vil gerne have en pommel på mit sværd, altså en lille sej ting, som er nede på bunden af sværdet. Så derfor så vælger jeg lige at lade et stykke af min pind hernede være af. Sådan der. Jeg vil ikke have mit håndtag så tykt heller, så jeg laver det ikke så forfærdeligt tykt. Så har jeg mit håndtag her, og præcis ligesom vi gjorde med vores sværd, så skal vi bare have lavet tre identiske. Så det er bare det, at vi begynder på nu. Så har vi vores tre næsten identiske stykker her, og igen så tager vi lige og måler op på, hvad end der skal være vores midterstykke her. Måler så den er lige cirka i midten her. Og så skærer vi. Sådan, så vi har plads til en glasfiberpind i midten der. Vi tager så et af vores yderstykker her, tager vores dobbeltklemmende tape og lægger på så godt vi nu kan. Så har vi vores to yderstykker her, og vi gør egentlig præcis det samme, som vi gjorde med vores sværd, med at vi tager lige det klippende, dobbeltklippende tape her, smider ud sådan her. Så har vi ligesom vores håndtag her, vi tager vores sværdklinge, og lægger pinden ned i håndtaget her, og så tager vi vores del her og lægger ovenpå, så den passer i resten af vores håndtag. Så har vi vores sværd, vi har vores håndtag, og som sagt, jeg vil gerne lige lave en lille pommel, som er bunden af sværdet her. Det gør man ved lige at måle ind ud her. Markerer vi vores
pind er. Og så skærer jeg egentlig den form, jeg gerne vil have, mine pommel skal være. Jeg kunne godt tænke mig, at min pommel blev sådan lidt sekskantet. Så det har jeg gjort. Og så tager vi selvfølgelig bare og laver to identiske papirer. Eller... tæt på identiske papirer. Så har vi vores tre pommeldele. Vi skærer kernen, som vi tegnede op, ud på den ene af dem. Og de to andre, dem klister vi på med dobbeltklæbende tape. Så har vi vores to bidder af vores pommel. Man burde kende the drill. Så vi tager det dobbeltklippede tape af. På begge af vores sider her. Så tager vi vores midte på den ene af siderne. Og så kan man lige skære den lidt til. Så bliver bare et lille tak pænere. Og så har vi egentlig vores sværd. Nu kommer det lidt valgfri, så selvfølgelig så kan man enten skær den til, slive den til med noget sandpapir eller lignende for at gøre den mere sværformet. Men hvis man egentlig bare gerne vil komme til det, så kan man egentlig bare prøve gaffatapen på nu og gøre sværet færdigt. Så det bør være det, vi begynder at gøre nu. Så griber vi fat i vores to typer tape her. Vores grå gaffatape til svær og vores sorte til vores håndtag. Vi starter simpelthen bare med at tage vores grå gaffatape, og så lægger vi den i en masse små bidder langs med sværet. Sådan her i en hel masse små bidder. Det er det, der giver den bedste effekt. Så det begynder vi bare på med det samme.
Så er vi blevet færdige med den ene side, og så lige om lidt vil vi gerne begynde at gøre præcis det samme, men selvfølgelig bare på den anden side af sværet. Så fortsætter vi bare, hvor vi slap, men nu på den anden side. Så er vi færdige med siderne. Nu skal vi så have vores spids på, og vi skal have vores bund på. Så det er vores næste trin. Så tager vi vores spids her, som vi skal til at få på nu. Vi gør lidt eller det samme trick som før, hvor vi har vores gaffa. Så har vi fået dækket vores spids, og vi skal nu begynde her på vores bund. Så tager vi vores bund her. Det kan ofte gøres med få stykker gaffa til. Starter med at få dækket siderne til her. Så er vi næsten færdige med klingen her på vores gaffasvær, men lige nu har vi alle de her mange stykker tape, man tydeligt kan se på klingen, og det gør den, at den bliver lidt for grov i det, og du kan se, at jeg har også misset nogle huller her. Så for at dække det op, så prøver vi nogle lange stykker på langs med bladet, for at prøve at gøre det en lille smule pænere. Så nu har vi gjort sværet til klingen her på den ene side lidt mere fint ved kun at have to store stykker tapes på langs frem for alle de små stykker tape, vi havde på tværs før. Så det gør vi også her med vores anden side. Så har vi så selve sværet, klingen på vores svær her, så nu begynder vi så småt at begynde på vores pommel og vores håndtag, bare for at gøre det en lille smule pænere end det er nu. Så nu hvor vi har lavet selve vores klinge, så begynder vi på vores håndtag og vores pommel. Jeg anbefaler, at man bruger en anden farve gaffatape, f.eks. så bruger jeg sort gaffatape til håndtaget for at give lidt variation i sværet. Men vi starter egentlig bare med at gøre præcis ligesom vi gjorde før, men den her gang så starter vi rundt om sværet her, og ruller ligesom gaffetapen rundt om vores håndtag. Og sådan fortsætter vi egentlig bare langs ned.
Så er vi egentlig færdige med vores gaffasvær her, så hvis vi lige hurtigt kommer tilbage op, så vi kan få et bedre kig på det. Så er vi færdige med vores gaffasvær her, og det er egentlig klar til brug nu. Det er, det er egentlig klar til at blive brugt sammen med en masse andre gaffasvær. Der var en masse ting, vi kunne gøre for at give en lidt federe sværeffekt. For eksempel kunne vi have rundet kanterne med noget sandpapir, sådan, så det havde fået en lidt mere svær form. Vores håndtag her kunne vi have rundet med noget sandpapir for at give lidt mere. Men det her, det er den aller simpleste form for gaffasvær, man kan lave på få minutter. Og hvis man har skummet klar, så er det jo også en aktivitet, man kan lave på sin institution eller fritidsklub eller ungdomsklub eller lignende sammen med sine børn. Hvis man gerne vil vide lidt mere om gaffasværs konstruktion, så kan du enten følge med her på kanalen, eller også så kan du kigge på nogle af videoguidesene, som jeg har efterladt nede i beskrivelsen. Igen, det her er en del af projektet til Kamp for Fællesskabet, der er et samarbejde mellem Landsforeningen Bifrost og Ungdomsringen. Tusind tak, fordi du så med.